Jeg kommer igen. Måske igen. Salt. Chicken salt. Ja. Så har jeg hørt noget brun kumgæder og anden brun kumgæder. Nå, Og røverjakke. og rævejakken på. Det er dej. Karl. Fordi I skal lave Stor dej. dej. Hej hjemme. Skal I lave trylledej? Det lyder spændende. Nu når I kommer hjem igen. Mor. Karl. En god tur. Ses senere. Hej. Jeg kommer hjem igen. Okay, det er dejligt. Karl. Jeg kommer hjem igen. Okay. Bye bye. Bye bye.